Nu skal du... Ja. Din mor? Nå. Men ved du, jeg har... Din far? Jasmin? Jeg bliver nødt til at smutte nu. Ja, det ringer på døren. Ja. Det var også godt at snakke med dig. Ja, hej. Farvel. Ja, hej. Hvor hun snakker. Stine. Hej Stine. Går det godt? Nå, er din søn syg? Jeg kan bare ringe tilbage på et andet tidspunkt, hvis det... Nå. Ja, men det går ikke så godt. Jeg vil bare gerne finde et nyt arbejde. Bare noget med nogle flere udfordringer. Hvad siger du? Vent lige nok lidt. Jeg skal lige slå det op i ordbogen. Vil jeg sige det igen? Nå, ansøgninger. Nu forstår jeg. Ja, vil du hjælpe mig? Ej, ja, i weekenden, det kan jeg godt. Tusind tak, Stine. Hvad skulle jeg dog gøre uden dig? Ja. Hej, hej. Kan du huske, at vi gik på universitetet sammen? Bagefter fik vi begge arbejde. Vi var sammen i mange år. Husker du, da du gav mig den her? Du rev den i to. Gav mig den ene halvdel, hvor du skrev: jeg elsker dig. Og jeg skrev den på den anden halvdel: at jeg altid vil være din. Så du faldt i, da du skulle prøve at fiske den op. Eller de her to. Du satte den ene her, og den anden her. Og du sagde, at jeg lignede en prinsesse. Din prinsesse. Men nu er jeg ikke nogen prinsesse længere. Så kom krig. Og pludselig var du væk.
Jeg mistede alt. Mine venner. Min familie. Og dig. Så kom jeg hertil. Jeg har fået et nyt liv, og jeg har lært et nyt sprog. Det er også bare svært. For dem fra min kultur, de prøver at trække mig tilbage. Mens livet her, det prøver at trække mig fremad. Jeg kæmper virkelig. For jeg vil jo gerne videre med livet. Hver dag, så tænker jeg, at jeg gerne vil tilbage. Men hvad har jeg at komme tilbage til der? Jeg har bare heller ingenting her. Hvor er du henne? Hvad? Hvor er du henne? Så sig dig noget! Bare et eller andet! Bare et ord! Bare en sætning! Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. Ja, jeg kommer bare ikke på torsdag. Nej, fredag. Det er godt. Vi ses der. Hej, hej. Hej. Hvad laver du? Ikke så meget. Hvad med dig? Hvad laver du? Nej, ikke i dag. Har du? Nå. Du ikke tage sådan noget dit? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Ja. Hvornår? Morgen? Ja. Ses der? Ja, hej. Hej Stine. Ej, nu skal du bare høre. Jeg har bare mødt en rigtig sød mand. Jamen, vi har mødt hinanden på gaden nogle gange. Og så fandt vi ud af, at vi arbejder det samme sted. Ja, bare forskellige afdelinger. Ja, og ved du hvad? Vi skal ud og spise i aften. Jeg glæder mig også. Helt vildt. Tak, Stine. Ja, vi gør. Hej hej.